Det er helt udmærket. Du skal filme den bagfra, Tony. 10 point for forsøget der. Jeg er da galt, hvor den fugle er kippet. Nu tager en side. Hvor? En side. Her. Ja, ja. Hvem tager den anden side? Det er ja, det gør du. Så tager jeg bagenden. Okay. Og så prøver jeg at løbe. Så prøver jeg at løbe. Jeg kan ikke løbe for mig. Så den er lige ud. Vi tager den ene side. Vil du ind under? Og den er lige ud. Ja. Er du sikker på det? Ja. Der kommer motor til, Mikael. Måske du skulle... Lige det der med langsomt gas. Langsomt gas, så du kører der bare på en vand. Ja, der skal den bare... Nå nu, du er den vand. Det er lige før jeg tror man kunne have gasset den her. God dag. Længere derovre. Der, det er rigtigt, hvad han siger, der skal længere. Bilen holder sig bare der.
Det er ikke engang løgn, det er ikke engang løgn. Bare lige 10 meter, det betyder noget. Hvem var bagløfter? Hvem var bagløfter? Væk bagpå. Der skal væk bagpå. Ha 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 ha!